Paper. Der var der 2 timer på den der. Så du købte for Love AH, you. og så glemte du at tage det fra banken? Yep. Eller fra... Hvorfor er jeg byttet om på vores markedsvinje? Er det sådan en noob? Ja, i dag. Det er kun i dag, Alex. Vi kan nå table i dag. Jo, men jeg har fucket timeren op. Om vi har kun, hvad hedder det, kav på melee, så Sandy, tager du hovedet igen? Ja. Let's kill this first bastard. Lige parfume. Der Paladin sagde, at han havde dårlig knowledge of tactics, og han havde lavet et raid, hvor de skulle nakke 6 ud af 6, og de fik en wipe 3 gange på trash, og så skred folk. Men ham der Arcane, så har heller ikke, hva'? Nej. Oh. Han er der ham nu. Han var der ikke før. Han laver Tico, okay. Det er jeg skulle sætte meget tid på, ikke? Ready, Pinja? Pinja? Ja. Jeg er klar. Nok pas på, at de ikke charger kæv. Hvorfor? Jeg står længere væk end dig. Vamkiller står også derude sammen med os. Den charger kæv. Hvorfor er det kæv, han er på? Jamen, det synes det er rigtig fint. Det er ham, der får slask. Han laver fandme galt mig det der hver her gang, mand. Skifter til den anden. Jeg har den, jeg har den. Hvor langt er den anden nede? Nede på 1 mid. 28%. 24. Sindssygt, den der palle der ligger god HPS. Nå, kan vi få table? Ja. Stay away from mysterious meat. We don't want random AFK. Hvad er det så kæv han laver? Ja, det gør det jo ikke bedre, kæv gør det. Kasper? Han er ikke her.
Han er stadig oppe i den anden channel. Ham der Arcanis, han hoppede også på lige med det samme. Told ya! Og så Kær, hvad sker der? Der er også en officer og alt. Internet support. Arcanis. Hvor lang tid skal du bruge cirka? Hvor lang tid skal du bruge, Kær? Kasper? Er Pinje healing? Ja, på den her han. Ja, vi skal kun fire healers på den her. Nå, for fanden. Jeg har faktisk hørt det med en anden taktik, hvor man bare tanker over dem nu. Når man kører to tanks i stedet for. Altså bare ignorerer over dem fuldstændig. Jamen jeg kender den ikke, og det er første gang jeg har en. Jamen jeg snakker til de andre jo. Okay, prøv at se her, Mads. Mhm. Du starter der, hvor det røde mark er. Ja. Og når der så bliver råbt piller, så løber du hen til det grønne mark. Okay. Okay? Ja. Og det samme, når der så bliver råbt piller, når vi står over på den grønne, løber du over til den røde. Yes. Bare generelt, når der bliver råbt piller, så skal du bare flytte dig, og det skal gå stærkt hver gang. Du er bare en slacker, du skal slet ikke snakke. Du skal passe på med at snakke. Jeg har været i det her raid før. Pure love, Kav. Okay, final ready check, så kører vi. Alle er klar. Here we go. Og Sandy går med på melee. Piller. Det er lige til, hvis han failer ham, priesten der. Ej, han kom væk. Det var fordi, jeg blev skudt op i luften, jo. Jamen, du skal så flytte dig inden det. Men mangler vi ikke en herinde? Jamen, Sandy kommer ind. Okay. Det er mig. Jamen, det er helt vildt. Jeg kommer derind. Så er der snart piller igen. Piller. Piller. Kommer der snart num num? Så er der num num. Shield wall kører. Mads, et godt råd er at bruge din dispersion hver gang du skal flytte dig fra pillars. Ja. Du ikke løber tør.
men slet ikke dårlig damage, Mads. Piller. Det mindste er hans healing udmærker. Ja, jeg vil også sige, at det sætter udmærket. Det er ikke bare noget. Bare sådan noget selv. Så er der num num. Regen kører. Ej, hvor dejligt for en gang skyld, at alle healer så fuld mana. Ja, det ser ret godt ud. Kommer der piller lige om et øjeblik? Oh my god, jeg er totalt lag lige nu. Er der num num? Du kan godt køre. Hvorfor resten ikke stå i det der på jorden, det der damp, Mads? Det er fandt over. Har du brug for for Innovate, Jens? Nope. Hvad med Asma, mener du? Dig. Jeg kan godt bruge den, ja. Helt sikkert. Jeg har bare godt styr på healing i dag, det er lækkert. Så er der num num. Så er min regen kører igen. Det var et kill. Det var de der flawless kill, det der. Der er en grund til at slå mere. Flawless kill, drenge. Good job, everybody. Nice. Yeah. Finally, someone to deal with that unsightly pest. You have my thing. Roll for dagger. Det er svært nok nødt til at lade ham priesten roll også.